Altså, da vi bestemte os for at lave et nyt stort værk om dansk skolehistorie, så skulle vi jo finde ud af, hvornår vi skulle begynde. Og ret hurtigt så blev vi klar over, at det kunne ikke være ved 1800-tallets skolelovgivning, og heller ikke ved de rytterskoler, som Frederik den 4. han lod opføre i starten af 1700-tallet. Vi måtte længere tilbage nu, fordi hver gang vi sådan kiggede nøje efter og studerede kilderne, jamen så fandt vi eksempler på skolegang. Så vi ender med at gå helt tilbage og lade den nye skolehistorie starte i middelalderen. Da vi skulle finde en titel til skolehistoriens bind 1, så var vi faktisk ikke så meget i tvivl. Fordi den allervigtigste aktør, når vi ser på ældre tids skolehistorie, det er læreren. Det var jo ikke afhængigt af, at der var en lov. Nej, bare der var en voksen person, der kunne undervise og ville gøre det, og kunne finde nogle forældre, der ville sende deres børn afsted, så kunne skoleundervisningen jo begynde. Og man brugte det meget, det udtryk i tiden, at der blev holdt skole. Og det er derfor, at bind 1 er kommet til at hedde, da læreren holdt skole. Der var stor forskel på den undervisning, børn fik. Det hang meget sammen med, hvilke sociale lag børnene kom fra. Der var nogle børn, som gik i skole nogle få uger, nærmest om året, og så i løbet af sammenlagt i nogle få år. Og så var der andre børn, som havde et skoleforløb, som minder om det, vi kender i dag. Sådan et folkeskoleforløb næsten, hvor de gik mange år i en grundskole, og så senere også videreuddannede sig. Danmark var et landbrugssamfund, og børnenes arbejdskraft på landet var efterspurgt, eller ikke bare efterspurgt, det var simpelthen nødvendigt for at få husholdningen til at fungere på den enkelte gård. Derfor var det ikke sådan bare at sende børnene afsted fra 8 til 14 hver dag hele året rundt. Det var typisk sådan, at man valgte de år ud af barndommen, hvor de bedst kunne undværes på gården, så kunne de gå i skole der. Og det vil altså typisk sige sådan noget fra en 5 år og til de blev 7-8 år. Altså 1600- og 1700-tallets lærere var en utrolig broget flok. Der var studenter, der havde læst teologi ved universitetet og som underviste på latinskolerne, men også ude på herregårde og præstegårde. Der sådan, mens de ventede på stilling, så kunne de jo passende træne og få kontakter, og så undervise de små grupper af børn. Men så var der alle de andre. Der var håndværkere, soldater, matroser, alle der havde brug for sådan lige en ekstra indtægt, en overgang. Altså det at holde skole, det var i høj grad noget, man faldt tilbage til. Så vi har gamle kale, ja også unge knægte på 14-15 år, der kommer gennem en vinter ved at tilbyde sig som lærere. Så var de måske hos forældrene og fik stort set ikke andet end kost og logi. Og så har vi også rigtig mange kvinder. Det er noget af det måske allermest nye og overraskende, fordi var der en rigtig stilling med et ansættelsesbrev, så var det jo selvfølgelig kun mænd, der blev lærer. Men når vi netop går ud og ser på, hvordan det foregik i praksis, så møder vi rigtig mange af de her især ældre kvinder, enker, der simpelthen kunne overleve ved at undervise især de små børn i læsning. I hele den periode, vi skriver om, der havde man det syn på børn, at de var befængt simpelthen med arvesynden. Siden Adam og Eva, så havde mennesket jo været syndigt, og derfor så var der også iboende i de små børn noget ondt. Og det forklarede mange af deres unoder, når de for eksempel sad i skolen og ikke ville høre efter, eller de talte læreren imod. Så var det simpelthen den iboende ondskab, som skyldtes den her syndighed. Og med ond skal ond fordrives, så det gav jo anledning til, at der var mange lærere, som ud fra en helt almindelig udbredt pædagogisk forestilling mente, at det onde skulle bankes ud af børnene. Vi har for eksempel fundet en gammel skoleprotokol fra Landerslev i Hornsherred, altså i det nordlige Sjælland. Og der kan man følge helt konkret, sådan måned for måned, uge for uge, hvor meget børnene har gået i skole og hvad de har lavet. Så kan protokollen også give os mulighed for at se, hvad det så egentlig var for nogle udfordringer, som en lærer dengang stod med. Fordi i samme skolestue skal man jo forestille sig, at der var utrolig forskellige børn. Altså der var smådrenge som Vilhelm og Ole på 5 år, og så var der jo også store børn. Piger, Dorte og Anne, og hvad de hed alle sammen på 14, der læste flydende i Det Nye Testamente og kunne hele det forlangte pensum udenad. Og der stod sådan en lærer Rasmus altså med børn, dels på meget, meget forskellige niveau, meget forskellige alder, men jo også med den udfordring, at de ikke var der samme dag. Han kunne ikke bare regne med, at nogen havde haft 2 dage, de var der også de følgende 2 dage. Børnene kom jo og gik alt efter, hvor meget der var brug for dem hjemme. De skulle måske ud i marken, de skulle måske passe nogle mindre søskende.
Så i den situation, kan man sige, så var der jo ikke andet at gøre for læreren, end at undervise børnene, vejlede dem faktisk på det sted, de nu var kommet til. Så man kan roligt sige, at dengang så var der tale om differentieret undervisning. Andet var faktisk ikke muligt.